Velkommen tilbage til IT med Easy-kanalen. Vi skal denne gang se på en helt ny serie af videoer. Den har fået titlen Videoproduktion. Og serien her vil komme ind på forskellige videoer, som viser, hvad det er for nogle elementer, jeg bruger for at kan lave de her undervisningsvideoer, som du har fornøjelsen af. Den her video, den er dog tiltænkt en særlig god ven, som har ledet mig på sporet af det her. Ja, det er faktisk hans fortjeneste. Så kig ind forbi den. Hans link er i beskrivelsen nedenunder. Men Network med Easy, den bedste YouTube-kanal, der er næst efter. Måske min egen. Men lad os kaste os ud i det. Det, som vi skal se på, det er et værktøj til at lave undertekster. Hvorfor er det genialt? Det er af den simple grund, at i det øjeblik, jeg har nogle engelske undertekster, og jeg putter dem op på YouTube, ja, så har YouTube mulighed for automatisk at lave undertekster på alle mulige andre sprog. Men for at kan få dem lavet på engelsk, ja, så skal jeg have det lavet på dansk først, og det gør jeg ikke manuelt, nej tak. Så skridt nummer 1, det er at få dem lavet på dansk. Skridt 2, få dem oversat til engelsk. Og skridt 3, få det hele uploadet til YouTube. Lad os gå i gang. Skridt 1. Det kræver en browser. Jo, er ikke særlig overraskende. Og den hjemmeside, vi skal bruge, hedder clipchamp.com. Altså clipchamp.com. Og her er der selvfølgelig nogle gratis udgaver og nogle betalbare udgaver. Der er nogle detaljer her, der er værd at lægge mærke til. Det er, hvis du har en Microsoft-konto, så logger du bare ind med det samme. Det er den, vi har heroppe, der hedder login. Har du også en personlig Microsoft-konto med tilhørende Office-funktioner, så kan du faktisk få den her i deres premium-udgave. Og det er noget ret nyt. Det står der også heroppe, at det er nu en del af Microsoft. Så hvis vi prøver at kigge herover og siger Microsoft.com, og så logger jeg lige ind med min Microsoft-konto, siger log på heroppe. Det er lige bag ved mit billede. Og så skal den selvfølgelig, den har fundet ud af, hvem jeg er. Og så ser jeg min konto. Og når jeg så her under abonnementer, for at vide, at jeg ikke har nogen, for det har jeg ikke, så kan jeg sige, at jeg vil gerne have Microsoft 365. Så kan jeg få en family, eller jeg kan få en personal. Men læg mærke til ikonet hernede. Clipchamp opretter imponerende videoer med brugervenlige redigeringsfunktioner og skabeloner, der kan tilpasses. Den har den altså med hernede for 60 kroner i måneden. Jeg har den ikke, så jeg vil godt vise jer, hvad der er gratis. Så vi lukker alt det hernede i går ind. Jeg logger ind på min Clipchamp, og jeg har været logget ind tidligere, så derfor så spørger den mig ikke efter credentials. Men hvis det er første gang, så skal du angive din mailadresse til din Microsoft-konto, og så dit tilhørende password. Målet her, det er kun at få lavet mine undertekster. Så det jeg gør, det er, at jeg trykker på starten af new video. Og så siger den også heroppe i toppen, heroppe bagved, at jeg kan opgradere. Og det vil jeg ikke. I stedet så finder jeg en video, jeg allerede har. Og det er sådan set den eneste ulempe, jeg kan finde ved produktet, det er, at jeg skal have filen, altså min billedfil, eller min videofil. Den har jeg så herovre. Det er en rimelig kort en, den her. Så jeg tager simpelthen min MP4-fil, som jeg normalt vil have uploadet til YouTube. Den trækker jeg simpelthen herover.
Bagefter så trækker jeg videoen ned på min timeline, fuldstændig som i et hvilken som helst andet redigeringsprogram. Så heroppe i øverste højre hjørne, der har jeg en, der hedder Captions. Så den klikker jeg på og siger Turn on Auto Captions. Jeg vælger dansk. Og så siger jeg Turn on. Jeg er ked af at sige det, men det var det, der var. Det var uhyre enkelt, og nu er den så i gang med at køre den igennem. Og den video her er kørt igennem på fuldstændig samme vis. Så bare for at I ikke skal se på, at den rent faktisk loader herovre. Jamen så pauser jeg lige optagelsen et ganske kort øjeblik, og så kommer vi tilbage, når den er ved at være færdig. Og voilà! Så har den rent faktisk lavet undertekster til det hele, som jeg kan se hernede. Og jo, det kræver, at man lige løber det igennem en gang mere. Nu kan jeg jo se, at der er et eller andet her, der for eksempel er galt. Men det geniale, det er, at når jeg klikker på ordet, så placerer min afspiller sig det rigtige sted, og så kan jeg rent faktisk afspille det. Okay, så det er den ikke kunne finde ud af. Så den skal lige løbes kort igennem, og for de værste fejl. Når jeg har gjort det, så downloader jeg sådan en fil, en CRT-fil, en SRT-fil, og den kalder jeg det samme som videoen. Det behøver den ikke, men det er bare, så har jeg det nemmere. Og den er dansk. Jeg kan lige så godt tage den engelske med det samme. Så jeg tager lige og kopierer og sætter den her. Så for at lave den engelske, ja, så har jeg filen her. Jeg kopierer den og sætter den ind som en kopi. Så navngiver jeg den lige så den hedder EN for English. Jeg højreklikker på den og siger åbn med, eller åbn som, eller åbn with, eller hvad du nu har på din computer. Og så Notesblok. Det er vigtigt, at det er en meget, meget simpel teksteditor. Så nu den her, der hedder Notesblok, den er i en opdateret udgave. Men her kopierer jeg simpelthen hele min tekst. Markerer det hele og kopierer. Jeg har åbnet Google Translate fra Danish til English. Herover højreklik. Sæt ind. Og så har den rent faktisk oversat det hele til engelsk. Så helt ned i bunden af siden her, der har jeg så en kopieringsknap. Hvis du havde en video, der fyldte mere end det her meget, meget korte, så havde du en knap hernede, hvor du kan bladre fremad. Så tager du simpelthen den første del, går over i dokumentet, sætter den ind, går herover, trykker på den blå knap, der bliver hernede, siger next, kopierer det nye element, går over og sætter det ind. Men nu har jeg fået den engelske også. Jeg gemmer den. Jeg har fundet min video. Jeg har fundet subtitles. Tilføjer language. Siger, at det skal være English. Normalt skal jeg have sat en title og en description på også, men det gør jeg altså ikke lige her. Her nøjes jeg med mine subtitles. Det er det samme sted, jeg kan sætte min danske på. Nu har jeg bare gjort det på den danske udgave. Jeg vælger Upload File. Vælger Continue. Der er min oversatte tekst. Min subtitles. Siger Open. Så har den sat subtitles ind, og jeg siger Publish. Jamen når det er gjort,
så er den rent faktisk klar til at lave automatisk oversættelse til andre sprog. Så lad os se, hvordan det virker. Jeg åbner først min video. Jeg kan se, at Closed Captions er slået til. Jeg vælger Settings, og her er det ret vigtigt, at jeg starter med at vælge min engelske udgave. Så bagefter, så kan jeg vælge at sige, at den skal auto-translate til eksempelvis tysk. Ved at jeg vælger mit engelske først, ja, så bruger den det som udgangspunkt til at kan oversætte til tysk. Og når jeg så afspiller videoen nu, ja, så kan jeg også se, at nu kommer der rent faktisk tyske undertekster på. Så et forholdsvis simpelt greb i nogle forskellige hjemmesider, og så har du dine undertekster. Kanon godt værktøj. Så alle mine videoer, de kommer til at have undertekster i nær fremtid. Ikke lige i dag, men i nær fremtid. Så glæd dig. Og i nær fremtid, jamen, så vil vi rent faktisk også have mulighed for at se nogle andre videoer i serien omkring videoproduktion. Så tak fordi du så med.